kritisk til konstruktiv. I mange år, der har det været rigtig godt at kunne analysere og skille ad og være kritisk og påpege, hvornår der har været en fejl. Og den æra, den er slut. Nu skal vi til at være konstruktive. Det er min personlige holdning, at tiden fra 2012 frem til 2015, det vil være en refleksionstid. Det er i virkeligheden sådan en tid, hvor det bedste, man kan gøre, det er at få ryddet op og få mærket efter og få udviklet og få tænkt nye tanker og få installeret et nyt ledelsesparadigme og få gjort plads, altså få skabt nogle organisatoriske rammer, der gør det muligt at skabe nye ting efter 2015, hvor der rigtig vil komme gang i tingene igen. At være konstruktiv er ikke det samme som at være optimistisk. Altså at være konstruktiv er det samme som at være kritisk og vidende, og så kunne sige, okay, nu har vi skilt det hele ad, men det er fint nok. Altså, nu har vi gravet os ned i et hul, vi er kommet dybere til bunds i forståelsen af, hvorfor er situationen, som den er. Men hvis vi sidder nede på bunden af et hul, og ingen kan forstå, hvad de andre, der sidder på et bunden af hul, laver, så er det jo ikke særlig godt. At være konstruktiv, det er at sætte sig op på toppen af bakken, og så sige, jeg ved godt, at det her ikke er den bedste løsning, eller det er den sandeste løsning, eller det rigtige svar, men det er da i hvert fald bedre, end det, der var her i dag. Så hvis der er nogen, der vil med, så må I meget gerne følge efter. Den konstruktive æra, den starter fra 2015 og vil fortsætte i rigtig lang tid. Og det betyder egentlig i praksis bare, at folk vil rigtig gerne følges med mennesker, med ledere og med virksomheder, som vil et bedre sted hen. At man så ikke nødvendigvis ved, hvad det bedre det er, det gør ikke så meget. Bare det er bedre, end det, der er her allerede nu, og endda bedre, end at sidde nede på bunden af et hul, som man selv har gravet, hvor man er kommet frem til, hvad det er, der er galt med alting. Så sure, nidkære, udbrændte røvhuller, der går rundt og brokker sig, dem har vi ikke rigtig brug for mere. Så må man lave et brokkerum til dem og så sige, vil du være venlig at gå ned og brokke dig, fordi du forpester luften med alt det der brokkeri, og det er rigtig dårligt for mig, og det lugter ikke særlig godt. Så gå ned med dig der, når du så har fået brokket af, så kan du så komme tilbage med konstruktive kommentarer til, hvordan kan vi så gøre det her bedre. Brok er fint, brok skaber fællesskab, det er en akavet form for kærlighed, der bliver udtrykt, så de her mennesker, der går rundt og brokker sig, skal i virkeligheden også bare have et los et vist sted for at finde ud af, at det ikke er nok. Du må gerne være kritisk, men når du er kritisk, så skal du altså også komme med den bedre løsning, fordi det koster også noget bare at stå stille og sige nej. Det skal også være omkostningsfuldt bare at sige, at tingene ikke kan lade sig gøre. Så er det ligesom at sige, okay, men det er fint nok, nu skal vi altså gøre det, som er bedre, fordi det er bedre end at gøre ingenting.